Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 18 af min serie Konger af Premier League. Og som jeg ved ikke om I har bemærket, jeg ved ikke hvorfor I skulle bemærke det altså, men jeg laver i den her episode her altså off commentary, det vil sige jeg sidder og kommenterer live over målene, fordi lang historie kort, der var lidt problemer med lyden og webcamet, da jeg optog det live. Så i stedet for sidder jeg nu og kommenterer over målene, efter jeg har redigeret det, så det håber jeg, I har det fint med i hvert fald. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Vi skal altså møde Watford her i første kamp. Og det er altså dem, der starter ud med en rigtig, rigtig fin mulighed her. Vi kan se Suarez med bolden skyder på mål med ryggen til målet. Der er fin afslutning, men Begovic får på at finde ud til Jørgens Bak. Og de fortsætter altså presset her. Holebus med bolden. Eller hvordan man udtaler det navn, det ved jeg egentlig ikke helt. Grækeren får ikke rigtig lagt bolden ind over, men vi kan ikke få klidret bolden helt ordentligt. Og så lægger han den ind til, jeg tror det var Troy Deeney. Nej, det var det ikke, jeg kan huske ham der hedder. Men han rammer altså stolpen, står helt fri ind foran mål og skyder den heldigvis for os lige op på stolpen. Og får så ikke pakket Watford foran 1-0. Til gengæld er det os, der kommer foran 1-0 her. Oscar en lidt heldig opsnapper bolden fra sidste mand i forsvaret der. Og en mod en med målmanden og sparker selvfølgelig den der ind til 1-0 til os. Så rigtig, rigtig skidt start for os, men vi får heldigvis lidt styr på det ved Oscar. Og 1-0 målet så egentlig ud til mere eller mindre at sådan dræbe kampen, hvis man kan sige det sådan. Vi kan se, der sker ikke så meget indtil det 70'ens, eller 77'ens, 89'ens 20 minutter faktisk. Hvor Watford ud af ingenting scorer til 1-1. Vi får den godt nok lige langsomt gengivelse, det ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke lige har taget med, det er min fejl. Men meget, meget, meget presset i den her situation, og igen er de faktisk ved at komme foran 2-1 her, vi kan slet ikke få klidret bolden. Og lige her de her sidste 15 minutter, så vi faktisk utrolig shaky ud, og i forhold til, hvor meget vi egentlig havde styr på dem efter det første 1-0 mål, hvor vi egentlig bare kørte den sted og roligt rundt, og der ikke rigtig var mere at komme efter, og så lige pludselig får de det her ud af ingenting. Vi kan også se stats, at de havde 5 skud, 5 på mål, vi havde 1 skud, 1 på mål, og den ender altså 1-1. Så der er vi altså lidt heldigere for det her resultat med. Men jeg klager selvfølgelig ikke. Dog kommer der så også en anden rigtig, rigtig, rigtig god nyhed lige efter kampen. Det er altså Benzema, der er ved at genoptage træningen efter sin skade. Han har været ude i 2 måneder, som I nok ved, at vi har hentet 2 erstatninger for ham og alt muligt. Og han er altså på vej tilbage på fuld, hvad kan man sige? Han er i hvert fald ved at komme tilbage efter sin skade, så det er fantastisk. Og så kommer vi lige til en lidt anden ting, jeg lige hurtigt skal igennem snakke om her. Det er altså, vi kan se, at vi møder Olympiakos i Champions League, og det er altså 8-delsfinalen. Første runde efter gruppespillet, og jeg har det sådan. Den her serie skal meget, meget gerne sluttes. Jeg har jo sagt det cirka måske 5-6 episoder endnu, der kommer til at være efter den her. Og jeg har det sådan lidt, hvis jeg spiller 3 kampe episode, og Champions League skal tage en af kampene i hver episode, eller hver gang også, så får vi måske et lille problem. Så bliver det lidt presset med at få afsluttet serien. Så det jeg altså kommer til at gøre, det er, at jeg simulerer alle Champions League kampe fremover. Med mindre vi når i semifinalen, og selvfølgelig også finalen, så spiller jeg kampene selv. Men det vil sige, de her 2 finalekampe og de 2 næste kvartfinalekampe også, hvis vi går videre selvfølgelig mod Olympiakos, det bliver altså bare hurtigt simuleret, fordi at Champions League er ikke noget, jeg går så meget op i. Altså målet med serien er jo at vinde Premier League, det hedder den jo også, kongen af Premier League-serien, så det er sådan lidt, altså, der er ikke rigtig nogen grund til at gå så meget i Champions League, medmindre vi selvfølgelig kommer langt nok til, at jeg tænker, okay, så kan vi lige så godt lige få den med. Men vi vinder så 2, som vi kan se på udebane i første kamp, så det er et meget, meget rigtig, rigtig godt resultat i hvert fald. Og vi ligner allerede mere end venter et hold, der på vej videre i kvartfinalen. Desværre kommer der en meget, meget, meget ærgerlig nyhed der, vi så lige. Naldo er altså ude i 2 måneder, så nu har vi både haft Hazard ude i 2 måneder, Benzema ude i 2 måneder, og nu også Naldo igen. Eller ikke igen, men altså nu har vi lige fået videre os, han er ude i 2 måneder. Altså fuldstændig sindssygt, så mange hårde skader vi var ramt af. Vi ikke rigtig var ramt af sådan mange skader, bare hårde skader, altså spillere der har været ude i lang tid og så videre. Men heldigvis har vi selvfølgelig nok spillere og erstatten alt med, så det går selvfølgelig. Vi skal altså ind i næste kamp her mod Southampton. Lacazette fra start får lov at spille kampen, og han er så tæt på at gøre det 1-0 for os allerede efter 8 minutter. Men mere sker der faktisk i første halvleg. Det var det eneste sådan store chance, der rent faktisk var, så jeg tænker, vi har brug for lidt mere kreativitet op foran. Vi skifter altså Hazard ind, der ikke fik lov at starte kampen. Jeg havde jo Orsino ind i stedet for, fordi at Hazard ikke har gjort det så godt her på det seneste. Men lad os bare se den her. Fantastisk beslutning af mig at rent faktisk tage Hazard ind, for prøv at se, hvad han gør efter 51 minutter spillet. Sender den i dybden til Willian, der gør det til 1-0 til os. Og jeg tror faktisk lige, vi får den i langsom gengivelse. Ja, det gør vi lige her. Det er altså jeg, Tourette, der står med bolden, den kommer lige her, ja. Sender den videre til Eden Hazard, dribler ind i banen,
sender den op. Altså bolden kan ikke ligge bedre til Willian. Lige til han kan sparke ned med højre benet stille og roligt. Og vi fører altså kampen 1-0 mod Southampton her. Southampton de skulle selvfølgelig op og have et mål. De vil jo gerne have point for den her kamp her. Så de spiller faktisk rigtig godt rundt. Nogle meget fine afleveringer de får lavet her. Og skud, de får så også afsluttet med fint skud på mål. Men Begovic redder selvfølgelig bolden, når vi får den clearet med Marcelo. Så er vi altså 85. minut. Og det er egentlig dem, der presser meget, meget hårdt på, og det kan vi selvfølgelig udnytte. Southampton skal jo satse meget, når de skal op og have det sidste mål der, eller når de skal op og have et mål for at få point i den her kamp her. Så de satser jo selvfølgelig, og det udnytter Hazard perfekt. Dribleturen fra taget sig, bliver altså sendt rigtig, rigtig godt afsted. Jeg tror, jeg i dybden. Løber hele vejen, laver lige et lille, jeg tror, der var et Ronaldo-trop, jeg lige mærke til det. Sætter Southampton forsvarsspilleren af, og gør det til 2-0 til os. Og det var altså en Hazard, som jeg sagde, der ikke fik lov at starte kampen den her gang, fordi han ikke gjorde det så godt for os her på det seneste. Laver altså der sidste 1-0 og scorer selv til 2-0. Og det er altså fedt at se, at Hazard endelig er kommet tilbage igen. Og således ender kampen altså også 2-0 til os. Fuldt fortjent, vi vinder den her kamp her. De havde lidt chancer her, der er Southampton. Men alt i alt synes jeg, at vi fortjente de 3 point. Vi var også det bedst spillende hold. Så ja, vi går altså videre i næste kamp med det samme mod Norwich City. Og her har vi altså mange unge spillere. Det var fordi, at de her 3 kampe, vi har spillet i den episode, lå efter sådan 2 dage efter hinanden alle sammen. Så mange af vores, hvad kan man sige, førsteholdsspillere var træt. Vi kan se, at vi har Gabriel Jesus op foran, Pedro i stedet for Willian, Loftus-Cheek på midtbanen, Miasca, Barber også nede på venstre centerback og venstre back, og Dani Alves, som vi ikke rigtig havde en erstatning for, fordi at Marcelo også var mega træt. Så det, altså, ja, jeg kunne ikke rigtig have nogen erstatning for Dani Alves, så han spillede den her kamp med sådan 50% energi eller sådan noget, fuldstændig vanvittigt. Men det stoppede ikke også for at spille en fantastisk kamp. Faktisk Jesus, der får chancen fra start, er tæt på at gøre det til 1-0 til os lige der, som vi så. Men gør det desværre ikke. Men vi fortsætter altså presset i den Hazard med bolden her, dribler rigtig, rigtig fint ind i banen, sætter hele forsvaret af faktisk, og skyder på mål, og sætter den der helt op i krogen, og 2 mål på 2 kampe for i den Hazard nu. Gør det til 1-0 for os mod Norwich, og vi ser den lige igen. Rigtig, rigtig fint dribleturen fra taget. Det er rigtig godt træk, han også fra taget. Og selv altså den der ind, Rudi kan ikke gøre noget som helst for at redde den der, og 1-0 til os. Norwich, de ligger højt pres på. Der er Brady, der løber bolden ud på kanten, men Bocani kan ikke rigtig hætte til den. Vi kan ikke få clearet bolden ordentligt. Steven Naismith får bolden på kanten af feltet, men heldigvis en fantastisk redning af Begovic, der bokser noget til hjørnespark. Og så kommer vi altså til halvlejen, hvor vi laver en lille sjov ting. Jeg vil prøve at eksperimentere lidt af holdet, så vi går altså ind og vælger en 3-5-2 formation. Så sætter vi altså Laporte, Miasca og John Terry i forsvaret, som de 3 centerbacks. Hector, vores unge talent, på center defensiv midt. Pedro Hazard ude på kanterne. Eriksen som en offensiv midt. Og så har vi altså Batshuayi og Gabriel Jesus på de 2 angriberpladser. Og selvfølgelig også Kochaubek, som vi lige fik nævnt, nede på CDM-pladsen. Og Batshuayi, som der er lige blevet skiftet ind, kommer altså op her allerede meget, meget hurtigt i kampen. Tæt på at komme til en chance her, men den grøjer altså ud til Jonas Bak til os. Men det skulle vi vise og få rigtig, rigtig meget af det. Eriksen, der tager hjørnesparket her, ligger nu til Pedro. Lidt heldig at få den med Pedro faktisk. Skyder på mål udefra. Og den der, den skal Team Rudi, eller Team Rudi, jeg ved ikke hvad han hedder egentlig til fornavn. Men Rudi, han skal i hvert fald redde den der. Vi får den lige langsomt gengivet, faktisk i dobbelt langsom gengivelse. Meget, meget, meget skidt målmandsspil af Rudi. Først så troede jeg det var fordi, at bolden blev rettet af. Men det var det faktisk ikke, når vi lige ser den igen. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Vi kan i hvert fald se det på den næste langsom gengivelse. Bolden bliver ikke rettet af af nogen som helst, så det er bare en generelt dårlig redning af Rudi. Men det skal jeg selvfølgelig ikke klage over. 2-0 til os. Og herfra så kørte vi altså bare fuld cruise control. Her, der, særlig cruise control. Cruise control. Batshuayi skulle altså have gjort det til 3-0 her, og jeg følte virkelig, at den her kamp kunne være den første nogensinde, hvor vi bare havde så meget styr på et hold, og virkelig kunne smadre dem sådan 3-4-0 eller sådan noget. Og prøv at se alle de chancer, vi har også her. Jeg skulle måske have lagt den af til Batshuayi, der kom i løbet, men jeg ville gerne have det mål med Gabriel Jesus, så jeg tager sig selv med ham, og han får altså ikke scoret. Desværre, vi havde så mange chancer, så meget styr på ham, og skulle måske have fået 3-4-0, som jeg sagde lige før. Men hvad sker der så, man ikke kan udnytte sine chancer? Modstanderen går selvfølgelig op og scorer. Mario Gomez er alle spillere. Norwich har åbenbart signet ham. Jeg er syg signing, må jeg egentlig godt nok indrømme. Vi ser den altså lige igen. Rigtig, rigtig skidt af os. Vi ligger højt pres på det, som om at vi lige glemmer, at okay, den her kamp skal altså også lige køres hjem. Og så får de altså reduceret til 2-1. Og her var jeg altså virkelig, virkelig bange for, at de kunne komme op og lave noget. Norwich lige pludselig at få point eller sådan noget, fordi vi havde så mange chancer. Vi ser endnu en gang her også frispark til os. Christian Eriksen på kanten af feltet. Og han rammer stolpen. Altså af alting. Så tæt på, så mange gange. Og vi kunne bare aldrig
få, altså få bolden ind. Vi ser altså aller sidst også ved at være fløjtet af, der lige 3 minutter til tid. Vi får en aller sidste chance. Hector med bolden, spiller den til Gabriel Jesus, spiller den videre til Kouchouaï, der er meget, meget træt, men finder Gabriel Jesus med en fin aflevering. Og Gabriel Jesus får altså heller ikke scoret i den her kamp. Dommeren fløjter kampen af, og vi vinder kun 2-1 over Norwich. Og jeg følte virkelig, som jeg også sagde før, at det her var en af de første kampe nogensinde i den her serie, hvor jeg virkelig følte, at vi bare fuldstændig smadrede et hold. Altså, vi kørte så hårdt på dem, havde så mange chancer, og Gabriel Jesus skulle måske også have scoret et mål selv. Det var jeg lidt ærgerlig over, at han ikke fik det mål, som jeg egentlig synes han fortjente, fordi vi spillede en god kamp den her halvleg, eller den her, vi spillede godt god forhold den her kamp her, også i sidste, eller i anden halv, hvad fanden jeg snakker om, i anden halvleg, hvor vi skiftede den der 3-5-2 formation, der kørte det virkelig, virkelig godt for at få spillet, altså for os, vi fik spillet bolden godt rundt, vi skabte mange chancer og så videre, og skulle altså også have fuldstændig dræbt kampen, men det formåede vi desværre ikke, men desværre, altså fordi vi vinder 2-1, og det, altså, hvis jeg skal være helt ærlig, når jeg kigger tilbage på den her serie, så sidder jeg ikke og tænker, ah, shit, den der kamp vi tabte, eller kun vandt 2-1 over Norwich, hvor vi skulle have vundet 5-1, eller sådan noget, altså, det var ikke sådan, jeg gør, så, ja, jeg har det fint med det, 2-1 er et ganske fornuftigt resultat stadigvæk, det er 3 point, og altså, som jeg siger altid, I'll take it, så ja, det var så det for den her episode her, jeg er ked af, at det ikke blev med live commentary vender selvfølgelig tilbage i næste episode, men for nu, så er der så ikke mere ved den her video her. Jeg kan sige, Transfer Squad Builder episode 3 kommer ud i løbet af de næste dage. Jeg kan ikke lige sige hvornår, men meget, meget, meget snart, så den kan jeg glæde jer til. Og ja, udover det, så er det så ikke rigtig end at sige, at tusind tak for at vise med alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide like på den her video, hvis du nyder den. Subscribe til at vise mere. Og vi ses.